natten stund, da dagens god gerning tager for de rige og giver til de fattige. Det er god stil, for jeg er kriminel, og dem nede på Saxons, de siger jeg er kriminel, og dem nede på Rabat, de siger jeg er kriminel, og hele runddelen, ja, de siger jeg er kriminel, og dem nede til festen, ja, de siger jeg er kriminel. Nel, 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 for når jeg kommer ind i danden, skal du se ham der klumpen ryger flere pind, end du ved. Han står på den scene, ja, han ved, hvad der skal ske. Kigger på de mennesker, som der tror, de er så vigtige. For hele livet har klumpen været en slem dreng. Det startede med lidt drinking, men så tog det overhånd. Ja, jeg tog CD'er, og jeg tog kassettebånd. Og lige ned i tasken, eller ned i min lomme. Det næste skridt, det var at lave røveri. Og alle mine drenge, de er klar, det er fordi de ved, at pengene, ja, det gør piger lederlige. Og alle pjerne, de vil have en kriminiminel. Nel, jeg er kriminel, jeg er krimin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 i
Jeg er kriminel, og ham de kalder Top Gun, han siger jeg er kriminel. Og ham der raske penge, ja han siger jeg er kriminel. Og ham de kalder Mook, ja han siger jeg er kriminel. Og min gamle folkeskolelærer kriminel. Nel, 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 nel. For når jeg går ud i byen, går jeg aldrig ud. Vi ved, at alle de andre, jeg er ligeglad, den har det. Så, friendly fire. Var der friendly fire? Men det er sket før, fordi han tabte. Psyko! Vi skal have fundet en fjerfinger på det. Psyko. Så lader vi gunnen. Dreje! Hvor er det Jeg skal have en kugler. Hvad laver du? Fuck, du er dum, der. Hvad? Jeg sidder der. Oh, fuck! Hvad er det?